Min hverdag, den var fuldstændig ubekymret, da jeg var lille. Jeg var, altså, som barn, som lille barn. Jeg er nummer to barn i en søskendeflok på tre. Min storebror er 2 år ældre end mig, og min søster er så lige sådan 1,5 år yngre end mig. Og så jeg lå sådan i slipstrømmen efter min storebror, som var første eksperiment for mine forældre. Ikke? Så han, det var ham, der måtte stå det hele igennem, kan man sige. Ja, det var ham, der sådan var den mest sådan højglanspolerede. Det var ham, der skulle være præsentabel og sådan noget. Og så slækkede de lidt mere på nummer to, og det genkender jeg så fra mine egne børn. Men i den slipstrøm, der løb jeg rundt, og jeg synes, jeg havde en ubekymret fest i mange, mange år. Og den ubekymrethed prøvede jeg at trække mere over i min skolegang. Og det lykkedes så ikke altid så godt, fordi skolegang er jo også noget andet. Ikke? Og det var blandt andet at sidde stille og tage boglig viden til sig, og det har aldrig rigtig passet mig særlig godt, og det gør det sådan set stadigvæk ikke. Hvis det kun er det boglige, eller hvis det kun er ordet, jeg sådan skal relatere mig til. Jeg har det bedst, hvis jeg også kan fungere med kroppen og kan agere i rum og i leg. Jeg var meget, meget skidt i skolen til at sætte mig stille og roligt ned og så tage imod undervisning. Til gengæld så prøvede jeg så at charme den eller klove mig igennem min tilværelse. Og det går jo en overrække med det, og det gik også fint nok, men så der kommer jo et alvor på et eller andet tidspunkt. Men jeg synes egentlig, at min tilværelse som dreng der i Odder syd for Aarhus var en meget ubekymret tid. Glad og for det meste grinende, synes jeg. Meget leg, meget spil, enormt meget fodbold og håndbold og sport i det hele taget. Og ikke så meget skole og ikke så meget på den måde. Mere ude i skoven og allerede der begyndte at spille roller. Ikke? Var Robin Hood eller var Tarzan eller var en indianer eller en cowboy eller sådan nogle ting. Meget leg. Sådan husker jeg det i hvert fald. Men det med, at du klovner dig igennem. Ja. Hvornår finder du ud af, at det måske er noget, du synes er sjovt? Jamen, det der med klovneriet, det var sådan nærmest startet, tror jeg, mere ud som sådan en overlevelsesting i skolen, fordi dengang, synes jeg, i skolen, det er ikke, hvad mine børn har oplevet i hvert fald, men dengang i skolen, der var det som om, der var en meget kraftig opdeling imellem, om hvorvidt man ligesom var kammeraternes mand, eller man ligesom var på lærernes hold, altså om man var den dygtige elev, og ligesom og havde lærernes beskyttelse, eller man havde, hvad kan man sige, folkets beskyttelse, altså pøbelens beskyttelse, eleverne, rosset, alle os, der sådan kunne stå sammen om læreren, så, eller i hvert fald om at have en fest kørende selv. Ikke? Og der hørte jeg jo så jo absolut til dem, der hørte til pøbelen, til rosset i klassen, som holdt sammen og ikke nødvendigvis altid sådan imod læreren, men i hvert fald var der en vis sikker base i det. Og der var klovneriet jo en sikker vinder, fordi det var jo det var sådan en måde at charme den på. Ikke? Så det blev min rolle i hvert fald, eller sådan en ventil ting, som jeg kunne benytte mig af. Og så var der noget med en klap for det ene øje. Ja, det var der jo. Det var der, fordi jeg fik jo konstateret på et tidspunkt, at jeg havde det, der hedder et sovende eller et hvilende øje. Det vil sige, at egentlig, det er mit venstre øje, og egentlig så er der ikke noget funktionelt i vejen med øjet, men det er simpelthen hjernen, der på et eller andet tidspunkt ret tidligt i ens liv, hvis ikke de informationer, der kommer fra det øje, som måske er så lidt sværere end det andet. Hvis hjernen finder ud af, at den ikke rigtig kan bruge de informationer til noget, så kobler den bare øjet fra og siger, så bruger vi det andet. Og så er det den jo viseligt indrettet. Så det øje har jeg ikke brugt så meget som det højere. Og det, derfor fik jeg klap for øjet, for at se, om jeg kunne træne det sovende øje op og få det vækket. Og derfor var jeg jo så også pirat i et par år, eller i hvert fald et år, tror jeg, jeg gik med det. Men det var jo ikke sådan noget, der blev plastret fast til ansigtet. Det var sådan noget, der bare en klap, der sad. Så når jeg skulle bruge øjet rigtigt, eller skulle læse noget, eller se rigtigt, så flappede jeg den der klap op i panden, ikke? Og så var det jo ligegyldigt. Så det øje er aldrig kommet i gang. Det har så til gengæld reddet mig fra at komme ind til militæret, fordi militæret ikke turde tage det ansvar. Hvis jeg nu skulle miste sunde øje, så skulle de jo så betale mig pension resten af livet. Ikke? Og det er da på en måde lykkelig over, både at jeg ikke mistede det højre øje i militæret, men jeg er også meget lykkelig over, at jeg ikke behøvede at skulle ind og trælle der i det grønne, krasse undertøj. Det passer mig udmærket. Men tror du, den rolle, du pludselig blev kastet ud i at kunne spille en anden, kunne spille en med klappen for øjet, har betydet noget for dit videre liv? Ja, det er jo klart, det er jo nogle mekanismer, man vælger at benytte sig af, kan man sige. Ikke? Og det tror jeg måske nok er
på det tidspunkt, for det er så tidligt i mit liv, der er det der med, om hvorvidt skuespilleri eller ikke skuespilleri, det er jo ikke noget, man sådan, eller noget jeg sådan har tænkt over, vel? Det er jo ikke, det er jo ikke en bevidst sådan, det kan jeg bruge til. Og sådan, det er jo sådan noget, det er jo noget af det, man har med fra stjernerne, eller hvor fanden vi kommer fra, alt, for det støv, vi er skabt af. Altså, om man vælger det ene eller vælger det andet. Selvfølgelig er der nogle omstændigheder socialt set og noget, hvor man lige er placeret i søskendeflokken i familien, eller men, hvordan en sådan placering bliver i en klasse, i et hierarki, eller sådan et eller andet, hvordan man benytter sig af det. Men det faldt bare meget naturligt at benytte mig af de der metoder så til at smutte udenom. Og altså, når jeg skulle blive konfronteret med min manglende forberedelse i skolen, så var det jo en mulighed for at slippe udenom det, at glide af på taklingen af, når man stod og blev udstillet og blev gjort til nar og grin op ved tavlen, fordi man ikke kunne det, man blev spurgt om. Så det faldt mig naturligt at bruge den der ventil. Formuleringen, altså den rigtige formulering om, at aha, det var da det her, jeg skulle gøre, den kom jo så senere, men den kom stadigvæk meget tidligt. Jeg var stadig barn, da det gik op for mig, at det der med at kombinere legen, som jeg kendte fra dels fra skovene og fra alle de der roller som Tarzan eller som Robin Hood eller hvad pokker det kunne være. Gerne nogen uden i hvert fald friluftsmennesker. Det var sjældent, det var sådan nogle nørder i laboratorium i hvert fald, der sådan var fedt at spille, men det var altid sådan nogen, der havde meget fysik og altid var ude i skoven eller ude på marker og sådan noget. Senere gik det op for mig, at da jeg kombinerede en dag, hvor jeg så kom hjem fra en sportsbegivenhed, jeg tror, jeg havde været måske ude at spille fodboldkamp eller trænet eller sådan et eller andet, og kommer hjem, jeg tror, jeg er 11-12 år gammel eller sådan noget, smider mit fodboldtøj og tænder for fjernsynet, og der var der jo ikke så mange kanaler, så jeg nåede ikke at zappe ret meget rundt. Der på Danmarks Radio var der så en optagelse af en teaterforestilling med Berliner Ensemble, hvor en skuespiller, der hedder Eckhard Schall, spillede en rolle, som Ottotto Ui hedder rollen og hedder stykket vist også, som handler om en gangster, men som var en parodi på Hitler. Og han var en meget, meget, meget fysisk skuespiller, af sådan en akrobatisk art næsten. Og da jeg var kommet hjem derfra og havde spillet fodbold, så jeg så pludselig et menneske der, der var i fuld vigør på scenen og fortalte nogle historier, som jeg jo kendte til. Altså digtede, løg og gjorde alt det, som jeg synes var skide skægt at gøre. Samtidig med, at det havde den der fysik i sig. Og der på en eller anden måde, så står det sådan meget klart for mig, sådan, der gik sådan en, ja, der gik et noget op for mig, der sagde, det her, det fandt ting, om man kunne kombinere de ting. Og derfra tror jeg, jeg blev mere og mere bevidst om at det var det, jeg ville. Og jeg synes ikke, jeg sådan formulerede det for så mange, men du ved, der er jo altid den sjove dreng i klassen, hvor man siger, du skal da være skuespiller, eller sådan noget, ikke? Og det hører man, du er en klovn, eller du skal da være, og sådan noget, ikke? Og den holdt jeg mig selvfølgelig også til, men jeg tror dybest set, så vidste jeg godt, at det var det, der jeg skulle pejle efter. Det skal jeg skal ikke kunne sige, om en opera ville have gjort det samme for mig, eller en helt anden slags skuespil, men det er helt klart, at det ramte noget i mig, at det var, at forestillingen, som jeg så, var så fysisk baseret. Det er klart, fordi det var det, jeg ligesom kunne relatere mig klarest til. At det så bagefter også, eller samtidig også, var en skidegod historie, som jeg synes var spændende at følge. Det var selvfølgelig sådan en side dish til det hele, men det var fascinationen af akrobatikken, det fysiske, og det der med at tage folk på en rejse, tror jeg, altså at tage publikum på en rejse, at lytte med rundt i et eller andet univers, som fascinerede mig. Fordi det var jo en del af det, jeg selv gjorde sådan helt ubevidst, jo, ikke? Men om hvorvidt, at jeg kunne være blevet tændt i andre retninger, det kunne jeg sikkert godt. Altså, jeg var meget begejstret for sport selvfølgelig, jo, ikke? Fordi det var jeg ud af en sportsidiotisk familie. Ikke? Min far har kørt cykelløb og spillet håndbold og løbet af helvede til og kunne alt muligt. Og min storebror var fantastisk til alt muligt sport også, og jeg kunne spille fodbold og sådan. Jeg elskede at være i maskinrummet. Altså, jeg elskede at være inde på midtbanen. Altså, og det her egentlig, tror jeg, kendetegnede meget sådan mit liv frem efter også. Altså, at det har altid interesseret mig meget at være der, hvor bolden var. Og ikke så meget sådan at vente på en lille lækker aflevering. Og sådan. Jeg vil gerne være i motorrummet. Altså, jeg vil gerne være med til formspillet, og det vil jeg stadigvæk gerne. Så det er sådan noget, der er fortsat. Jeg vil gerne være der, hvor det rykker noget af, hvor jeg kan have indflydelse på, hvad der foregår.
Der var andre ting, jeg var sådan rimelig god til i skolen. Jeg var faktisk ret god i et køkken. På det tidspunkt, der havde vi husgerning, som det hed. Og det var faktisk en anden ting, som sådan lykkedes ret godt for mig. Jeg havde jo et rimeligt kendskab til sådan at agere i et bageri i hvert fald, ikke? Fordi min far var bager, og jeg hjalp tit til med at rense plader, eller bare brød op, eller køre med på landtur, eller hvad fanden det hed, alt muligt. Ikke? Så jeg følte mig rimelig tryg i et køkken, tror jeg. Og jeg lavede også tit mad derhjemme, når min mor havde for travlt og sådan noget. Så, og det interesserede mig på en eller anden måde, det der med mad. Det var sgu også ret fascinerende at lære det. Så det var faktisk en anden ting, jeg var rimelig god til. Og så er det der selvfølgelig skuespilleriet, og det kom jo faktisk også, slog igennem også sammen med en lærer, jeg havde, som jeg havde helt fra de allerførste år i skolen, som var min klasselærer. Jeg tror også, han var meget interesseret i teater faktisk. Altså, han var en virkelig god fortæller, og han var skide god til at dramatisere for os, hvad der foregik. Altså, jeg kan huske nogle gange, hvor han dramatiserede noget engang, eller fortalte en historie om noget, der foregik i 2. verdenskrig, og med nogle jøder, der flygtede, og nazisterne var efter dem, og så spillede han nærmest den her samlede jødiske familie, der flygtede langs husmuren og sådan noget. Og så kan jeg huske, at han simpelthen havde kastet sig op af tavlen, og krøb langs med tavlen helt hen til udgangen, og sådan, mens han fortalte, så han viskede alt det væk, han havde skrevet på tavlen der før, og det grinede vi selvfølgelig enormt meget af, men han var altså god til sådan noget mere at tænde vores nysgerrighed. Og de der momenter i skolen, der var fantastiske. Altså, det var bare alt den der sure, boglige lærdom, altså, som jeg havde skidesvært ved at fokusere på. Han var også god til, på et tidspunkt, hvor han bad han meget specifikt, han tog nogle elever ud, sådan, og der var selvfølgelig nogle af de dygtige piger med flætninger og sådan noget, som så skulle læse nogle historier op for klassen, og sådan bare et par sider, kan jeg huske, og det har sikkert været i 2. 3. klasse eller sådan noget. Ikke? Jeg kunne i hvert fald læse, ikke? Altså så helt åndssvær har jeg jo ikke været. Og der kan jeg huske, at jeg fik den her opgave stillet, og, fordi jeg tænkte, at det her det er noget helt nyt, og det er noget med, igen noget med rollerne, ikke? Fordi jeg kan huske, at jeg gik hjem og sagde, at der var sådan nogle forskellige personer i det, som jeg ville så streget under, og var meget sådan meget nøje med sådan at finde ud af, hvordan var den her karakter, hvordan det var her, det var, han var en sådan en karakter, så han talte nok sådan, så det har sikkert været ganske forfærdeligt, men i hvert fald gik jeg enormt meget op i det, og fik fantastisk ros for det. Så han var god til at smide sådan nogle små lunser ud, altså sådan, jeg har altid tænkt meget på det der med, at man som menneske, der må man have sådan nogle små, altså nogle bitte små flie eller nogle små snore, man sådan kan gribe fat i. Altså jeg tænker sådan tit på, at livet det er sådan noget, der kan, for dem, der er blevet hægtet af, bare være sådan noget, der pølser derud af, ikke? Altså som er bare buller afsted. Og hvis man ikke er med på nogen måde, altså hvis man slet ikke er med, hvis man slet ikke har en lille strop, man kan have fast i, som har et kontakt til livet, så løber det bare fra en, ikke? Og hvis man, men til gengæld, så synes, tror jeg også, at børn, bare de får sådan de der små godbider, eller den der lille håndsrækning, så kan de følge med, og så kan de begynde at vinde livet op derfra. Og det tror jeg, mange kan blive reddet af, men hvis man hele tiden bliver klippet af, hele tiden kuperet, hele tiden afvist, så kan jeg godt forstå, at man kan få lyst til at slippe livet og sige, jeg kan slet ikke være med her, altså, så må jeg ligesom bare lade mig flyde væk. Men det der, det var helt sikkert sådan en af mine små kontaktstropper der, som jeg sådan kunne begynde at vinde livet op omkring. Ikke? Så du eksempler på det andet i skolen også? Ja, det synes jeg. Jeg synes, jeg så mange af mine jævnaldrende eller mine medelever der, som, ja, hvad regner man med, når der er sådan 25 i en klasse, så regner man måske med en 4-5 af dem, der måske, ja, der er vist spild, ikke? Altså, jeg synes, der var nogen, der sådan blev, altså, som ikke rigtig fik fat i livet, altså. Det var sgu trist at se på. På det tidspunkt, der blev vi også delt op efter 7. klasse, så var der dem, der var de kloge, ikke? Det var dem, der skulle i, det var dem, der skulle i gymnasiet og over de boglige afdelinger, ikke? Og så var der hed almenlinjen, det var så alle os, der skulle være kassedamer skuespiller. Ja, håndværker, skuespiller og alt muligt andet også, ikke? og der hørte jeg jo så til også, at jeg skulle ikke på gymnasiet. Jeg var slet ikke bogligt egnet til at gå videre på gymnasiet. Og det er da også først langt senere i mit liv, at jeg sådan er
hvad kan man sige, jeg begyndte at, eller da jeg begyndte at blive skuespiller, eller begyndte at interessere mig for skuespillet, så begyndte jeg selvfølgelig også at læse. Altså, først da begyndte jeg sådan rigtig at, fordi der gav det mening. Altså, jeg har aldrig sådan kunnet det der med, at jamen, det giver sikkert mening om 10 år, eller sådan noget. Det har jeg altså ikke tålmodighed til, men der skal være sådan en rimelig ræson i at sige, jamen, jeg kan bruge det her, og det har jo været en stor fornøjelse i mit liv som skuespiller, at researche på noget, ikke? Eller læse noget historisk, eller sådan et eller andet. Fordi det gav mening. Fordi jeg stod og ville vide noget om det lige nu. Og det er jo igen det der, hvis bare, jamen, man skal jo ikke bare være nysgerrig og open-minded, når man går i skole. Det er jo en, altså, skolen skulle jo gerne åbne ens fantasi og ens lyst til at blive ved med at undersøge resten af livet, ikke? Altså, det må være den fornemme opgave. Det er, at vi skaber nogle mennesker, som ønsker at blive ved med at lære noget. Og ikke bare sige, hold nu kæft, nu er den skole forbi. Så lukker vi den der bog, ikke? Jeg gider ikke mere. Jeg orker ikke mere. Nu skal jeg bare tjene nogle skejser, og så skal jeg ud og spille golf, ikke? Eller sådan. Altså, man skal blive ved med, jeg tror, at bevare nysgerrigheden, ikke? Og det tror jeg, man kan tænde i skolen. Og det tror jeg, at lærerne har jo en enorm betydning, synes jeg. Men ved din lærer dengang, har du snakket med ham efterfølgende, har du sagt til ham, at det var dig, der var med til at trigge mit skuespil, min skuespillyst? Jeg har i hvert fald i flere interviews, nu lyder det som om, jeg giver interview hver anden uge, men det gør jeg ikke, men jeg har i flere interviews, og jeg har faktisk også over for ham selv, ikke direkte, og jeg har aldrig skrevet til ham, at det betød noget, men jeg ved, fra hans datter, som jeg er på Facebook med, at det har betydet noget for ham, at jeg har sagt, at han har haft en betydning for mig. For det, jeg tror, jeg helt bevidst, han har tænkt som en pædagogisk indgang til mig, at han så også var irriterende på andre måder, fordi han var jo gammeldags på den måde, at vi skulle lære en hel masse salmevers, og det var nogle af de ting, jeg havde virkelig svært ved. Det var at lære sådan et salmevers, fordi jeg ikke fik nogen forklaring, jeg fik ikke nogen overbygning på, hvorfor jeg skulle lære det. Andet end, at det var godt at kunne den danske sangskat og sådan noget. Ja, men altså, hvad forstår der i det? Hvad betyder det, ikke? Og de der Kinkos tekster eller andre af de der salmer, vi sådan skulle lære det. Jeg forstod ikke, hvad det var, og vi fik ikke rigtig nogen forklaring på det. Der var han altså lidt forstokket, ikke? Men jeg ved, han ved, at han har betydet noget for mig. Det ved jeg, han ved. Og det er jeg glad for. I mange år har jeg tænkt på, at jeg skulle skrive et brev til ham. Men nu har jeg så en formidlingsmulighed igennem hans datter, som så fortæller ham, at jeg lavede et radiointerview her for et stykke tid siden også, som så skrev jeg til hende, at hun kunne jo lige nævne, at men det havde han så hørt. Så han har vel nok fulgt lidt med. Han synes vel også, det er lidt skægt, altså, at ham der, den skildrede der, han alligevel fik et eller andet, fik fat i et eller andet, ikke?